Af en indlæg, de ligger her. Jeg tror, jeg kalder dem, nu kalder jeg dem tillæg, det er det ikke, det er indlæg. Jeg kalder dem indlæg, ikke tillæg. Men lad os lave en helt ny en her. Lad os bruge et stykke papir på den. Det kan godt være, at en gang jeg sælger hele min Anders Sandberg samling til en god pris, så er det været godt at have dem. 100 er sådan nogle marginaler, så kalder det... dublet indlæg. Nej, tillæg, det er tillægsblad. Lad os få den ned her. Altså, det er jo mange penge, som har 100 sådan nogle der, man kan sælge for mellem 30 og 50 kroner stykke. Nej, de er jo ikke til at finde, så man kan også tage en 50 kroner, man kan tage rigtig meget for dem. Tror jeg, hvis det er til rigtige samler, så skal ikke bare sælges noget, der folk skal betale en god, rigtig god pris for at få det. Nummer 10 her. Så er der nummer 11. Dem har jeg 3 af. Jeg har 3 nummer 11 her. Du kan se min egen her, den er super flot, min egen her. Plus der er noget pap i her. Og ryggen er som ny på den her. Så der er pap i den her, men den er reddet i. Der er i hvert fald den her, den ryger så derude her. Der er også pap i den her. Men min er klart den flotteste. De andre to er også fine der. Yes. Nummer 11. Så har vi nummer 12 her, havde jeg. 12, 13, 14 med huller i, den har desværre ikke. 14, 15. Så der er simpelthen, det tror jeg også er original her. Anders Sand opfinder bog verdens sjoveste opfindelser. Den er her. Den skal vi lige tage fra også. Så det er sådan noget 15, for noget 15 kommer til at mangle, så for den tager jeg altså fra. Og vi laver lige en speciel folder til den der. Yes. Dublet indlæg. Yes, dublet indlæg. Lad os få den væk fra bordet, så jeg ikke skader hjørnerne og sådan noget. Nej, det er simpelthen den der originale plakat, den er der simpelthen stadigvæk, det er den her. Den er altså fra 1980, den er gammel, den er, ja, det er på langt til det siden, det er 40. Den er 41 år gammel. 1980, der var jeg 14 år gammel. Det er sådan noget 15-16 mangler. Og så har vi 17 her, og 19 har vi 2 af. Men det kan godt huske, jeg har en masse rigtig fine der fra 1980'erne. Den her huller i, det håber jeg, at jeg har den næste. Det har jeg selvfølgelig ikke. Nummer 20 har jeg ikke, men jeg lige gør den nummer 19. Men det kan man altså næsten ikke få flottere.
Ryggen er nærmest som ny, den her. Der er papi. Yes, i dag får du masser af klistermærker. Der har været nogle klistermærker, det her. Hvis de har været der, så har jeg taget dem fra. Det kan også godt være, at de sidder et eller andet sted. Det finder jeg ud af en gang, når jeg kommer så langt og læser. Jeg kunne også godt sidde klistermærker i sådan en her. Den har nogle bukkede sider. Så den fra her. Så nummer 19. 20 med huller. Og 21 mangler. Så jeg har faktisk kun en komplet overgang indtil nu. Det er 1970, den eneste komplet overgang. Ja, så 72 mangler nummer 13 og 73 nummer 12. Men det er jo ikke komplet, når der mangler en. Og du er 21, så 22. 23. 24 havde jeg ikke, så, men den er ny her, 24. Så er der ikke flere i 80'erne her, så mangler 24. 25, 26, 27, 28, 29. Ja, så mangler 25. Og 26, 27. 28, 29. Yes, men den skal lige splittes op her. Lad os bruge en ny en til det. Det er sådan en nummer 1-26. Nummer 1-26. Ja, den kan vi lægge op på hylden her. Lægger vi lige op på hylden der. Den her reol, den er kun 60 cm. De andre reoler er altså 10 cm bredere. Så de skal ligge på sådan en reol, der er 70 cm bred, så er der mere plads. At jeg kan få mine fingre ind og sådan noget. Det kan jeg ikke rigtig på den der. Skal lige når vi glemte at tælle, så er det nummer 30. Nej, så mangler yes, 30, 31 mangler. Så 32, 33, 34, 35 mangler 33. Plus 34, plus 35. 36, 37, 38 mangler. Så 39, hold op, det er mange, der mangler. Så mangler nummer 40 og 41, 42, 43 mangler, og 44. Og 45, men så er næsten ikke plads mere. 45, 46. 46 med huller i her. 47. Så var der 48. 49, 50 plus 51.
mangler også nærmest halvdelen. Men lad os lige lave en folder til det her. Nej, vi har jo den kassette her. Så der skal ikke noget folder i det. Så det er jo noget sludder jeg gør her. Men vi kan selvfølgelig også lægge 1980 der. Det kan vi. Ja, så kan vi gemme det. Jeg har også nogle fra 60'erne. Så kan de komme her. Det er fra 60'erne. Jeg har nogle fra 1960 til 66. De må komme derop i selvfølgelig. Det gør vi så. Nummer 27-52. Yes, lad os få dem op her på hylden her. Så er der nogen fra et eller andet sted her. Var der nogen fra 50'er for 30'er? Det må vi lige finde der. Ja, de ligger her. Dem her, 60 til 66 ligger her. Kan de være her i? Nu kan det godt. Lad os lige lægge dem i her. Står bedre her. Det er 60 til 66. Dem er stillet lige op på regionen her. Så det var 1980. Og så 81. Det er mine her. 81. Og så de nye 81. Der er rigtig mange. Der skal jo nok være nogen, jeg ikke har. Så tager vi simpelthen nummer 1. Nej, jeg har glemt at tælle, hvor mange der er på 80'erne. Så vi skal have dem alle sammen ud igen her. Jeg skal lige have dem ud igen her. Og så tæller jeg dem samtidig, jo. Ja, det skal sådan set bare nederst. Det er de laveste numre her. 7. Jeg skvatter over den stole her. Det er fordi, der er de der plastikkasser. Der står alt det her. Jeg kan ikke dårligt nok flytte mig. Så de der plastikkasser skal nok stå et andet sted lige der. Jeg kan rejse mig ordentligt op. Lad os tælle dem her. 7. 10. 20. 26, men der er mange rigtig flotte her fra 1980, som de er nærmest som nye. Yes, nu kan jeg ikke huske, hvor meget der var 7 i den anden der. Og til forfra. 8, 9, 10. Tyve,
26. Lad os få dem op med det samme her. Der står snubler i alt muligt her. Jeg skal lige stable dem over på, at jeg må knække den her. Så